hvor man kan undre sig over, at man ikke ligesom tænker, nå, det her, det er også en kunstform, eller... Men jeg siger bare det samme, som jeg plejer at sige, nu bare sådan lidt retarderet rytmisk. Nu siger jeg bare noget, bare på en endnu værre måde. Altså, det er i hvert fald ikke stor kunst. Jeg tænker, hvis man tog ud på, hvad ved jeg, et sted, hvor der var et gulv, og så var der måske en, der var ved at vaske gulvet, så kunne det godt være, at man tænkte, at der kunne godt være nogle gode valgkampsbilleder i, at nu vaskede jeg gulvet. Og så er det klart, at ham, der vasker gulvet hver eneste dag, han højst sandsynligt kan gøre det hurtigere, pænere og mere grundigt. Så det bliver ikke en god gulvvask, men det kan godt være, at der bliver et godt billede i det. Og på samme måde... Nej. Ikke på samme måde. Der er ikke noget godt i det her. Jeg kan kun sige, at WL, Lars Løkke Cool J, det var rigtig slemt. Og det var næsten lige så slemt som Tulle. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har kaldt DF for Tullebasen, et eller andet kægt ekstrabladet ordspil. Hvis ikke der er, så døber jeg her med DF for Tullebasen. Det var endnu værre, men det var dog trods alt ikke så slemt som Christian Jensen. Jeg tror på dig. Så, det var den konstruktive anmeldelse herfra, så bliv ved med at holde op med at gøre det, og aldrig mere.